Hej derude, og velkommen til den her video ude i det grønne. I den her video, der vil jeg fortælle lidt omkring det her flotte badedyr, som jeg har fået nu her. Og det kaldes også en flydering. Og du sidder måske ude og tænker, hvad alverden skal man bruge sådan en til, og hvad gør det lige godt for? Det ser da farligt ud, og hvordan bruger man det, og hvordan og hvorledes fungerer det? Og det vil jeg komme ind på i den her video. Fordi flydringen, vil jeg sige, er fluefiskerens bedste ven, hvis du skal ud og fiske i skovsøer. Fordi du ved selv, at din lokale skovsø, eller hvor du nu er henne fisker i, hvis du fisker i skovsøer, der er altså aldrig plads til bagkaste med fluestangen. Og at lave rullekast med gedefluer, det er altså ikke lige til. Så derfor så er der en anden mulighed, og det er simpelthen at komme ud på vandet, ud i skovsøerne. Og det bruger man sådan en her flydring til. Den er rigtig velegnet til at, ja, som sagt, komme ud på vandet, og så kan man simpelthen komme ud og fiske. Du kan selvfølgelig også bruge det, hvis du er spinnefisker, men jeg vil sige, at fluefiskeren er den virkelig velegnet til. Selve flydringen er holdt op med luft. Altså, der er luft i selve pontonen, som du kan se, at der ligger nogle luftblære inde i, som man pumper op. Og det kan du se, de sidder her. Og man pumper altså ikke ret lang tid, før at så er den pumpet op, og så er den klar til brug. Så sidder du måske ude og tænker nu, sidde midt ude på vandet og med kroge og sådan andet, at det er skidesmart. Det er en af de ting, man skal forholde sig til, når man tænker sikkerhed omkring ude og bruge sådan en flydring her. Fordi jo, det er kraftig stof, så jeg vil sige, der skal noget til, før der går hul på. Der er også nogen, blandt andet mine gode fiskekammerater Mikkel, som har kommet flamingo ind i. Og så er du altså fri for en punkter, den flyder altså lige så godt på hans måde der. Så det kan man også vælge at gøre. Men som sagt, så fylder du luft heroppe i. En anden vigtig ting, som jeg blev gjort opmærksom på, og som jeg også synes også skal nævne, den er holdt op med luft her i pontongerne. Og der fås jo rigtig mange forskellige modeller, og de svinger rigtig meget pris og hvad de nu kan. Men nogle af modellerne, der er selve sædet, som du kan se her, det er altså lavet af skum på nogle modeller. Men lige på den, jeg har her, der er det lavet af luft. Og for os mennesker, som er rigtig mænd, som alle voksne og vejer en del kilo, jamen, der kan det altså være en fordel, at der er luft i sædet, for det giver en lille bit smule bedre opdrift, og det gør, at man ikke sidder i lige så meget vand. Fordi når du sidder i vandet her, så bliver man også kold, og man bliver hurtigere kold. Desto mere der er i vandet af din krop, desto hurtigere kold bliver du. Og så bliver fisketuren altså, det er kortere, kan man sige. En god ting, det er at have lidt kaffe med, eller sejle ind på landet, så lige gå op og lige løbe lidt rundt, og så er man varm igen, så kan man gå ud og kølle på. Men altså, luft i sædet, det er en af de ting, jeg synes, du skal være opmærksom på, hvis du skal ud og have en flydring. Generelt så tag ud og prøv at se dem, hvordan de fungerer, se dem, hvordan de ser ud, om de passer lige til dig og dine behov, fordi der findes et hav af modeller af de her flydringer, og det er altså vel en, som du lige synes fungerer for dig, fordi der findes så mange forskellige modeller. Et andet rigtig vigtigt ting, når vi snakker flydring, og det kan du nok regne ud, det er, når man tænker vaders, og så ud på en sø, hvor du ikke kan bunde, og så sidder derude og skummer noget heldigt punkterer andet. Det er altså sikkerhed. Jeg har sådan en her redningsvest på. Ja, den er måske ikke så køn, men prøv at høre. Det er altså en billig livsforsikring. Det har en patron siden i, sådan, så den selv puster sig op, når den rører i vand, eller også så kan jeg trække håndtaget, og så puster den sig op. Og så har man altså lidt ekstra sikkerhed, når man sidder ude på søerne, og hvis nu uheldet skulle være ude. En anden rigtig vigtig ting, jeg også har, det er sådan en her vandtæt pose til min telefon og bilnøgler og det andet. Primært telefonen er altså rigtig vigtig at have den her, fordi rører du først i vandet, jamen så er din telefon altså ikke meget værd. Og det hjælper ikke en skid, hvis du har brækket benet ligger med kanten og ikke kan komme op, så er det altså vigtigt, at du går ringe efter hjælp. Så have sådan en pose, hvor du kan holde din telefon og de andre ting tør i, hvis du nu skulle være så heldig at ryge under derude. Ellers nogle af de andre ting, du skal bruge for at komme i gang. Selve flydringen, den kommer sådan her, den kommer i den pose, du kan se her. Når den er foldet sammen, så fylder den altså ikke ret meget. Den er, ja, så den kan jo transporteres alle steder hen. Så følger der sådan en pumpe med her, som du kan se, som jeg pumpede op med lige før. Og så følger der altså et par svømmefødder med. Og de svømmefødder, der lige følger med til min, de ser sådan her ud. Og dem spænder man simpelthen bare på fødderne. Det kan godt betale sig at investere i nogen, der er lidt bedre, hvis man rigtig gerne vil ud på nogle store søer virkelig og padle rundt. Der kan altså godt betale sig at investere i lidt bedre svømmefødder. De her, de er nu ganske fine, men et par bedre gør altså oplevelsen meget, meget bedre, siger dem, som virkelig har investeret i det. Jeg har ikke investeret i nu, men det kommer jeg højst sandsynligt til. Det er altså det, der følger med i sættet. Så skal du ud og have et par vaders. Jeg har kørt med neoprenvaders også nu, fordi det er så koldt. Også noget gerne med noget med noget fast støvle, så er det lidt lettere at få de her svømmefødder på. Så en vaderjakke har jeg på, fordi det er en kort jakke, sådan så det hele ikke sejler og bliver vådt. Og så en redningsvest. Og så er du sådan set good to go til at komme ud på søerne og komme ud og,
og fisk fra din flydring. Og det er altså, det er super fedt at sidde på vandet og så fluefiske, så man ikke kan fange lidt gedebas, eller hvad du nu fisker efter, arbor, eller hvad det nu er. Men hvis vi skal kigge lidt mere på selve flydringen her, så kan du se, her foran, der har den sådan et centimeterbælte. Så kan du ligesom måle og så sige, okay, jamen, hvor lang er den fisk nu, du har fanget? Så er der sædet med det her opusli. Så har jeg en lomme, og det har jeg herovre på højre side. Og på højre side, hvis vi skal åbne og kigge i den, jamen, så har jeg et håndklæde liggende i her, så jeg kan tørre fingrene. Så har jeg et par ekstra handsker, så jeg kan få et par ekstra tørre handsker på, når nu jeg kommer ud. Så har jeg også sådan en her åbner til at åbne gedens mund, fordi geden, de kan altså godt tage fluerne rigtig hårdt en gang imellem og sluge dem virkelig meget, og derfor har jeg også sådan en tang, som er med et langt skaft, sådan så man kan komme ned og få pillet de her fluer ud af munden på dem, fordi de angriber altså de her fluer nogle gange virkelig voldsomt, og så sidder de dybt, og så er det altså rart, man har en tang, så man kan komme helt ned, så man ikke skal bruge fingrene for langt ned. Jeg har altid handsker med ud, også om sommeren, fordi at geden har altså nogle mega skarpe tænder, så det er altså vigtigt, at man passer på sine fingre, når man holder den. Også hvis man skal have hånden ned med tangen. En anden lille ting, jeg også har, det er sådan et her lille målbånd. Så jeg lige kan måle fisk. Der er selvfølgelig 50 cm her, det kan man så bare lægge op. Og så kan man tage ind til land, og så har sådan en lille målbånd. Super nemt, smart lige lidt, og det fungerer altså super fint. Det har jeg over min højre lomme, og grund til, at jeg har valgt at lægge det over min højre lomme, det er fordi, når nu jeg får fisken ind, så tager jeg altid fisken med nettet, hvis jeg har net med ud med min venstre hånd, eller også tager jeg den med gældegreb med min venstre hånd. Så lægger jeg fluestangen, og så kan jeg simpelthen tage fat med min højre hånd, og så kan jeg tage og hive fluen ud af munden. Der har jeg tænkt lidt en lille smule over tingene, og det synes jeg, det er vigtigt, at man gør det. På den venstre side herovre, der har jeg også en lomme, og her det varierer lidt det, jeg har med hernede. Nogle gange så har jeg noget kameraudstyr eller lidt andet, fordi nu når jeg lige skal filme, så du kan se videoen med, så har jeg lidt forskelligt med, men jeg har noget kaffe. Kaffe er altså rigtig vigtigt at have med ud, så har jeg en dunk vand, og så har jeg også lidt forfangsmateriale, fordi hvis nu at forfanget ud, det knækker, eller du mister flue eller andet, så er det altså rart lige at kunne sætte en ny forfang på. Så selerne, som du kunne se, når jeg bærer flydringen, det er det, der er super smart. Flydringen er super nem, den vejer maks 5 kilo, hvis den vejer så meget, pakke op med udstyr. Jamen, det er de seler her, og smid de seler, de røg ned i her, og så kan man så gå rundt og bære med den, som om det var ingenting. Og det er super fedt, at den bare er dejlig nem og mobil at gå rundt med. Og det er jo en af de ting, som adskiller sig en flydering fra en kajak for eksempel, hvis jeg skal tage det som eksempel. Jeg har kun prøvet at sejle kajak på gangen. Jeg har ikke en kajak, og jeg har ikke den store erfaring med det. Så det er sådan lidt et skråplan med idéer, som jeg har omkring, hvad der er foretrækt. Fordi jeg vil sige, en flydering er super god inde i de her lukkede søer, hvor der er kant hele vejen rundt om. Det er sådan rimeligt. Men bruge den her i kysten, eller på kysten og i fjorden, det tør jeg simpelthen ikke. Jeg har hørt rigtig mange skrækhistorier om folk, som er derude, og du ved jo selv, hvor mange der årligt flyder væk i badedyr og alt muligt andet, fordi at strømmen tager dem. Og bare ude i søerne herude, hvor når der er vind på strøm, så driver man altså lynhurtigt ned af kyst eller ned af søen. Der er nogen, der siger, jamen så har de et anker med, sådan en lille 2 kilos anker, det kan de binde i, og så kan de simpelthen bare komme ud. Men ja, altså, jeg har også hørt folk, som har smidt de anker i, og det hjælper ikke en skid, når først at strømmen virkelig er kraftig. Så jeg bruger kun min på inde i de lukkede skovsøer. Jeg har ikke brugt den i fjorden, og jeg har ikke brugt den på kysten. Det tør jeg simpelthen ikke af respekt for farvandet, så det tør jeg simpelthen ikke. En anden ting, jeg lige glemte at vise dig, det er herude på siderne. Der har den altså også nogle D-ringe her, eller nogle ringe, hvor du kan hække dit værktøj i. Jeg har også en lige over en karabin af, hvis nu jeg skal ud og fange nogle fisk eller et eller andet. Så kan man holde dem kolde dernede, eller du kan lægge nogle drikkevarer der ud over siden, sådan, så det holder sig køligt. Der er også sådan en fin lomme her bagpå, der har jeg ikke noget i lige pt. Er der nogle ting, som du synes, det skal du altså have med, når du er ude, så skriv det hjertens gerne til mig, sådan, så jeg kan vurdere, om det er noget, jeg vil have med, eller så andre kan få glæde af det, og sige, det var faktisk en rigtig genial ting. En anden ting, du også lige skal være opmærksom på, som er det eneste minus, jeg synes ved min flydring, og det er fordi, jeg har alle mine fluer i den her flueboks. Og den her flueboks, den kan altså ikke ligge nede i de her lommer. Og det synes jeg, det er lidt en ulempe, fordi jeg vil rigtig gerne lukke lommerne, hvis nu man vælter, eller man gynger lidt rundt, eller man bare lige kommer til at skubbe til det, så skal det altså ikke ud i vandet. Det kan man ikke med det her. Der er selvfølgelig det lille rum heroppe foran, men, hvor man kan lægge nogle ting, men det bliver altså våde. Tingene bliver våde der, når man sejler det ud af. Så det er det eneste ulempe, der er lige med den her bellyboat, men der findes andre forskellige modeller, hvor lommerne er større, og hvor der er andre features og andre fede ting til. Så det er bare at komme og prøve dem, og så find den model, som du godt kunne tænke. Har jeg glemt nogle ting, der er nogle ting, du synes, der var vigtige, som jeg ikke fik med her i videoen, så kommenter det gerne enten på min YouTube-side, skriv det i kommentaren her under videoen,
Eller gå også ind på min Facebook-side, og så skriv det til mig, sådan, så jeg kan få ret op på tingene, eller få husket at nævne tingene ud. Fordi det er jo tips og tricks til dig derude, så du kan komme i gang med lige præcis det her flydringsfiskeri. Og det er altså super fedt at sidde på vandet. Det er lidt nøjere end første gang, så tag lige en kammerat med, hvis det er sådan, så hvis du lige er lidt usikker på det. Men det er super fedt at sidde på vandet og bare sidde og kaste og fange fisk udefra. Det er altså, det er virkelig fedt. Jeg håber, at du kunne bruge den her video til noget, og abonnerer du ikke allerede på min YouTube-kanal, så vil jeg virkelig blive glad, hvis du gad at gøre det. Og synes du ikke godt om min Facebook-side, så vil jeg også blive rigtig glad, hvis du gad at gøre det. Det betyder meget for mig, at folk gider at se min video og kommentere det, jeg laver. Har du spørgsmål til noget omkring det her eller andet omkring fiskeri, så skriv endelig til mig, og så vil jeg hjertens gerne prøve at hjælpe. Ellers så håber jeg, at vi ses i vand, og husk nu, fiskeri, det behøver ikke være en videnskab, det gælder bare om at komme derud og nyde det, så keep it simple.